Der er altid nogen, der skal skrive et eller andet negativt. Det jeg gjorde, det var bare at skære skoen over. Hvad er det negative i det? Mit navn er Mathias Ong, og jeg har lavet YouTube i lidt over et år. På min kanal kan man se alt fra, at jeg døber en PlayStation i maling, og så udfordrer min far til en masse forskellige ting. Blandt andet har vi lige spist verdens stærkeste chili. Men det hele startede med sko, for det er der min interesse den oprindelige var. Det jeg gik efter, da jeg startede, det var at være min egen så meget som muligt. Jeg så ikke andre YouTubers, og jeg lod være med at lave samarbejder med andre, som kontaktede mig. Fordi jeg føler, at det er at gå på kompromis med, hvem jeg er og hvad jeg gerne vil lave indhold. Og så kan man sige, at jeg er gået glip af en del følgere og tabt omsætning, men det er prisen, man betaler for at være sig selv så meget som muligt. Så hvis I ser mine videoer, så kommer I ikke til at høre mig skrige. I kommer ikke til at se mig overnatte i en bil i 24 timer. Og I kommer heller ikke til at se mig overleve af burger i en hel uge. Det der standard YouTube-univers, som der er mange, der lever efter, det prøver jeg at holde mig væk fra. Generelt er stemningen rigtig god inde på mine videoer, men den video, hvor jeg har de fleste negative kommentarer, det er den video, hvor jeg skærer skoene over. Det jeg gjorde, det var bare at skære skoen over, men jeg gør det ikke bare for at gøre det. Altså jeg er også interesseret i at se på skoens konstruktion. Og så sagde jeg, hey, jeg har et par af den der sko, jeg lige har skåret over, helt nye, som jeg gerne vil give til jer. Hvad er det negative i det? Og det er altid folk, der bliver sure over, hvordan jeg behandler mine egne ting. Men jeg tjener mine egne penge, og jeg bruger dem lige præcis, som jeg selv har lyst til. Og hvis der er noget, jeg ikke tager seriøst, så er det janteloven. Jeg tror, jeg har omkring 250 par sko. Det dyreste par, jeg har, det koster 25.000. Men jeg kunne aldrig nogensinde finde på at købe et par sko, uden at have lagt det samme beløb til side. Fra da jeg var helt lille, der var det jo sådan noget Pokémon-kort, Yu-Gi-Oh-kort. Det vil man også bare gerne have dem alle sammen. Og jeg tror lidt, det er det, jeg er nået til nu. Bare med sko. Et af mine yndlingspar blev brugt af Michael Jordan igennem 80'erne, hvor han havde de sko på, da han bare vandt over alle andre i den sportsgren, som jeg elsker, som er basket. Det er jo ligesom et stykke af en kulturhistorie. Og den følelse, som vedkommende havde, da han lavede den her sko, eller den sportsstjerne, der havde de her sko, den følelse, den får jeg lidt nogle gange, når jeg tager skoene på. Det jeg bliver gladest for, det er, når jeg får et indblik i, hvor meget min video betyder for folk. Og jeg ved godt, det lyder lidt uhyggeligt, men jeg har fundet en masse adresser på dem, der ser mine videoer og gerne vil vinde nogle sko. Og så er jeg bare banket på en random dag, og så bare sagt, her værsgo, her et par sko. Så det der med at sætte et smil på andres læber, samtidig med at man kan tjene penge på at lave videoer, jeg er solgt.